Jeg hedder Mia. I dag vil vi rejse tilbage i tiden til år 79 for at interviewe Plinius den Yngre, som opdagede og studerede Vesuv ved Pompeji. Og nu vil vi gå gennem den dør, der bringer os tilbage til Plinius. Aldrig i mit liv har jeg været så spændt. Nu er vi på vej ind til Plinius den Yngre for at interviewe. Hallo? Hej. Er du Plinius den Yngre? Ja, det er jeg. Må jeg stille nogle spørgsmål? Jeg er i gang med at skrive dagbog. Må jeg ikke godt stille nogle spørgsmål alligevel? Det er rimelig vigtigt. Om hvad? Om hvordan det var at være der, da Vesuv gik i udbrud. Det var forfærdeligt. Skrækkeligt. Rædselsfuldt. Så du nogle af dine nære venner eller familie blive dræbt? Masser. Alle døde. Det må være frygteligt. Hvordan kunne du få dig selv til, eller hvordan kunne du nå, eller hvordan kunne du komme til at skrive alt det ned, som du skrev i brevet? Jeg tog mig sammen som en rigtig mand. Ja, en rigtig mand, det var du jo, fordi at... Men nej, jeg er helt mundret. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Men jeg vil sige, at det er flot, du klarer det. Jeg klarede det heller ikke. Jeg er ikke død. Nå ja, det er rigtigt. Det må jeg sige, det... Jeg brændte op i lavaen. Det var varmt. Du oplevede vulkanen. Der skrev du et brev. Kan du ikke læse det op for os? Jo. Der faldt nu aske på os, skønt endnu ikke i store mængder. Jeg så mig tilbage, et tæt mørke nærmede sig, og kom rullende over landet, efter os som en rivende strøm. Mørket bredte sig over os, ikke som en måneløs eller skyt natsmørke, men som i et rum, der ikke var åbent, og hvor lampen var slukket. Man kunne høre kvindernes skrig, børnenes gråd og mændenes råb. Nogle søgte efter deres børn, andre efter deres forældre, andre efter deres koner eller mænd, og klager over sin egen skæbne, en anden over sin families. Mange hævede deres hænder mod guderne, men størstedelen tænkte, at der ingen guder var tilbage, og at denne sidste og evige nat var kommet. Mange tusind tak, Plinius. Det var en meget stor ære. Tak for hjælpen, og tak fordi du svarer på alle spørgsmål. Hej. Farvel, mine venner! Og det var så alt her fra nyhederne. Jeg kommer fra TV2, og jeg blev sendt ud for at snakke med en fysiker, som gerne vil fortælle, hvordan man lærer en vulkan, og hvorfor de egentlig går i udbrud. Mia, hvad består de der 4 lag af? Den indre kerne den består af fast jern og nikkel, mens den ydre den består af sådan lidt halvflydende jern og nikkel. Så består kappen af et fast og meget tætte bjergarter, og så skorpen den er det tyndeste lag, som vi har, og den kan være op til 6-80 km lang. Og så er det så den skorpe, eller den overflade, vi lever på. Ja. Vil du ikke vise, hvordan vulkanen egentlig går i udbrud? Jo. Jeg har sådan en assistent med, som vil komme med mine ting. Ja. Så. Det er de der poser, for at det ikke går direkte ud over det hele. Ja. Så starter vi med lige at hælde noget vand i, ja, med noget farve i. Helt op til kanten. Ja. Og så, hvad har I der? Det er noget bagepulver, ja, som han så hælder ned i. Ja. Og
den her vulkan, den er lidt drilsk, fordi vi har kommet til at lave for stor en kant, så det bobler ikke helt ud over vulkanen, men det er faktisk sådan her, det sker, når det er en vulkan, der går i udbrud. Og det er også, nu tager jeg bare et eksempel, og det er for eksempel vulkanen i Pompeji. Og hvad sker det samme tryk, hvor det bare flyder fuldstændig over? Det starter faktisk, det er fordi vi har noget, der hedder tektoniske plader. Ja. Og de går jo sådan op, og så kan de også gå nedad. Og det er en god måde, de gør på. Men hvis den ene går ind over den anden, så er det, der sker et jordskælv. Og det gør sådan, at det ryster nedenunder her i de der kontinentplader, vi faktisk har. Og så har vi også noget, der hedder oceanplader, som ligger nede på havbunden. Okay. Og når de så ryster, så er det, der sker nede i vulkanen, helt nede under, at det rører op. Der kommer sådan noget flydende plasma og lava faktisk. Sådan nogle smeltede bjergarter og alt muligt, som rører op. Ja, faktisk. Ja. Som magma. Jamen, tusind tak, fordi du ville fortælle om det, og tusind tak, at du ville være så sød og